Trætoppen og Springbåsen. Det er engang set, hvem af dem, der kunne springe hånd. Og så inviterer I til den hele verden, og hvem der altså kommer til. Ja, jeg giver min datter til den, der kan springe højt, sagde kongen. For det er så faktisk, at de personer, der springer med ingenting. Nå, men kom så frem. Den havde så sin næste manerer, den viste til alle sider. Og for den havde frygten blod i sig, og var vant til kun at omgås med mennesker. Græstoppen var i grøn uniform og stammede fra Egypten. Og begge to, både loppen og græstoppen, troede nok, at kunne ægte en prinsesse. Springgåsen sagde ikke noget, men man sagde om den, og den tænkte, desto mere. Og den gamle rådmand havde fået 3 ordner for at sige stille. Han forsikrede, at han vidste, at springgåsen var begavet med trolddomskraft. Man kunne se på den, om man fik en mild eller en streng vinter. Det kan man ikke engang se på ryggen af ham, der har fået almanakken. Ja, jeg siger nu endte noget, sagde den gamle konge. Jeg går nu altid sådan op og tænker mit. Nu var det springet om at gøre. Loppen sprang så højt, at ingen kunne se den. Og så påstod de, at den slet ikke havde sprunget. Det var nu lumpelt. Rettoppen sprang kun halv så højt, men den sprang kongen lige ind i ansigtet. Og så sagde han, at det var ægget. Det var ægget. Springgåsen stod længe stille og betalte sig. Man troede til slet ikke, at den kunne springe. Ret sprang den et lille skæld spring op på skyet på prinsessen, der sad på en lærkenskammel. Så sagde kongen, det højeste spring, det er spring op som datter, og det er det fine alt, men slik hører der hovedet til, og springgåsen har vist, at den har ben i panden. Og så fik den prinsessen. Jeg sprang det højt, sagde loppen. Men det kan være det samme, der hende bærer for den gåseral med bag og med pæn. Jeg sprang højst, men der skal krop til i denne verden, for at det kunne se. Og så gik loppen i fremme krigstjeneste, hvor man siger, at den blev slået igen. Græshoppen satte sig ude på brøsten og tænkte over, hvor lige det egentlig gik til her i verden. Og så samt sin egen bedrøvelige vise, så for det, den er trygt, jo godt kan være løgn.